Kajakhops juleklæder den 7. december. I dag er det stormsikring. Det er vigtigt at få tøjet sine ting, hvis vi rammes af hårdt vejr, storm, orkan, og vi skal tøje tingene fast til dækket. Så derfor er der kommet noget nyt her. Det er simpelthen noget uundværligt grej her. Vi skal have gjort alt fast på dækket, hvad vi kan. Så det er simpelthen, at vi kaster bøjen ud her. Og det er jo så starten på stormsikringen, men vi skal have gjort tingene fast. Og det vil jeg vise her. Det kan gøres på denne her måde her. Sådan der. Så er den stormsikret på det fast. Og man kan trygt bare holde sig i stormsikring her. Tak.